gas! Jo før du holder op med at læse den besked og kommer i gang med at åbne den pokkers dør, jo før kan vi komme i gang med at ses. Howdy, nevø! Jeg ville have været her noget før, men det tager en evighed at finde et telegrafkontor nu om dagen. Jeg har lagt min karriere som sanger på hylden for at være med i rodeo. Jeg har endda støvet min gamle lasso af og genlært min gamle lasso-tricks. Yee-haw! Jimmy, altså, yeah! Kom afsted, små kalve, det er jeres uheld og slet ikke mit. Jimmy, altså, yeah! Kom afsted, små kalve. Åh, frynke og kurden redder afsted, og ja, den gjorde. Den sprang! Har du en guitarstræng på dig, nevø? Jeg kan se en her. Tja, det er i hvert fald storartet at se den, nevø. Det kan blive ret så ensomt derude på vejene. Galt med den her kreatur? Er han helt tosset? Alt den her koganskab kan drive en mand i sænk. Man kan ikke være for forsigtig. Lad os bare få undersøgt de her kreaturer for andre symptomer. Ja, se lige her. Hovedet er helt blød som skumfiduser. Det her kræver en grundigere gennemsyn. Luk op en gang, kreatur. Vi må tage et kig under kølerhjelmen for at inspicere din indre dele. Nej, nu har et eller andet fjols lukket for lyset. Det var godt, jeg havde min tændstikke med. Sådan, nu kan jeg da se lidt bedre. Jeg tror, hvis det er rainsæson på de her kanter. Pokkers! Al den fugt har fået min cowboyhat til at krybe til et fingerbill! Desværre har jeg dårlig nyhed om det her kreatur. Ud for det, jeg så derinde, så er han omtrent det sørligste eksemplar, jeg nogensinde har set. Jeg er bange for, at vi bliver nødt til at skille os af med ham. Vi kan ikke have, at han smitter resten af din flok. Så skaff mig bare et brændejern. Dæk jern. Nyjern. Ja, der er mere end en måde at få skinnet af en kat. Lad mig lige tage et kig i din prærievogn, så kan jeg se, om jeg kan finde noget passende udstyr. Nu skal jeg vise dig, hvordan vi patter dem ned ude i vildmarken.